Hvis dine naboer også fyrer med træpiller, kan der være gode penge at spare, hvis I laver en samlet bestilling. Vi har lavet en kort guide til, hvordan I laver en nabobestilling. Se med her. Vi starter med at gå ind på højlund.dk. Og inde på højlund.dk, der kan vi i topmenuen vælge træpiller og brændsel. Og under træpiller og brændsel vælger vi træpiller på palle. Og her der vælger vi så de forskellige paller med træpiller, som vi skal bruge. Vi skal bruge i alt 20 paller med 6 mm premium træpiller. Så dem lægger vi i kurven, trykker shop mere. Går vi ind på træpiller på palle igen, og så skal vi have nogle 8 mm premium. Der vælger vi 2 paller af den, shop mere. Så går vi ind igen på træpiller på palle, og så har vi en enkelt palle, vi skal bruge af Basic 6 mm. Så den lægger vi i kurven her og gå til kur. Herinde under kundeoplysninger, der udfylder vi informationer på den nabo, som man kan sige står for selve bestillingen. I skal bestille samlet, og så må I finde ud af betalingen efterfølgende. Men nede i bemærkninger, der kan I så udfylde de forskellige adresser. I skal bo inden for cirka 1 kilometers afstand. Så her der har vi nabo 1, der bor på nabovej 1. Han skal have 2 paller 6 mm premium. Nabo 2 på nabovej 3 skal bruge 2 paller 8 mm premium. Nabo 3 på nabovej 6 skal bruge 20 paller 6 mm premium. Nabo 4 på nabovej 12 skal bruge 1 palle Basic 6 mm. Og så går vi ind og trykker godkend og betal. Vi skal lige acceptere handelsbetingelserne og trykke godkend og betal. Og herinde der udfylder I jeres dankortoplysninger. Har I nogle spørgsmål, når I sidder og laver bestillingen, skal I være velkommen til at ringe til os. Vi glæder os til at hjælpe jer hos Højlund Mølle.